Hej sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave min hverdagssmæk. Hvorfor peger jeg på mit hår? Det er da godt nok lidt mærkeligt. I dag så kommer jeg til at lave min hverdagssmæk-rutine, og det er egentlig fordi, at jeg lavede sådan en afstemning inde på min Instagram. Og der var flest af jer, der gerne ville se min hverdagssmæk-rutine, så det er jeg sindssygt glad for. I kunne også vælge at stemme på min, øjenbryn-rutine, men I vil hellere se min sådan hverdagssmæk-up og sådan noget. Så det er det, jeg har lavet til jer i dag. Og sådan her endte looket egentlig med at se ud, og det er egentlig sådan... Ja, det er noget, jeg sådan basically går med hver dag, men det er også kun, hvis jeg har sådan meget tid, at jeg laver sådan noget her makeup. Men ellers så peger jeg egentlig bare sådan noget øjenbryn, concealer og mascara. Men jeg tænkte sådan, jeg vil vise jer det sådan full, jeg sådan kan lave, når det sådan er hverdag, eller hvad man siger. Kan du lige det ramme det der? Men jeg håber egentlig bare, at vi nød den her video. Jeg håber egentlig bare, at I vil nyde den. Fuck sake, lad nu være med alarm derude. Jeg håber egentlig bare, at I vil nyde den her video, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal tage at komme i gang.